小孩也是。Den der, det er fra gammel dag. Ja, okay. Jamen, det er den der stil, jeg rigtig godt kan lide. Efter mange års overvejelser, som nogle af jer ved, så har vi jo lagt hus til kommunens nytårsbord, og den mente vi ikke rigtig, vi kunne konkurrere med. Men kommunen har besluttet sig for, som en tilbage som en del af vores samling. Vi vælger, at den del af udstillingen stå nogle måneder endnu. Vi sluttede 2018 af med en anden, med vores anden udstilling af Emilie Katzmose. I det her rum kunne vi i 2014 opleve udstillingen Searching for a Mother, og nu centralt på Serien Huset har vi udstillingen The Shape of Us, der i dag er særlig aktuel i det arrangement, vi skal have lidt senere. Det er kun ud til naturen, og det lykkedes ganske frivilligt og ganske fornuftigt, og i løbet af foråret kunne vi her i denne sal her følge, hvordan kunstkonserveringen arbejder på at gøre den klar til opstillingen udenfor. Nu står den der udenfor. Den ser meget anderledes ud, end den gjorde i Flensborg, men den passer meget fint ind i den samling, vi har i Brasser, og for at tage smukt til den skulpturpark, som vi efterhånden stille og roligt får opgivet. Ikke alene står den derude. I løbet af den næste måneds tid, der vil udgive en publikation, hvor en af mine tidligere medarbejdere, Kammer, har skrevet en artikel om skulpturens titel. Det er selvfølgelig ikke interessant, men det er interessant at se baggrunden på de rekorder, som disse museer har på præsteret. Det er de store døde kunstnere, som har været på scenen. Det er Picasso, det er Van Gogh, det er Radon. Og det er kunstnere, som det slet ikke ligger inden for vores muligheder at præsentere. Og jeg tror som egentlig heller ikke, at vi har lyst til at præsentere de kunstnere, hvis det er den rigtige dag, som vi trods alt vil. Jeg vil slutte med at sige godt nytår, og så vil jeg sige, at der er lige plads ovenpå, inden vi går videre i huset. Ja, det er rigtigt.